sige velkommen til folkemødet her på Aarhus Universitet. Mit navn er Jakob Fuglsang. Jeg er uddannelsesredaktør på Politiken. Og det, vi skal snakke om nu, det er noget, som jeg næsten ikke kan forestille mig, der sidder nogen derude, der ikke på den ene eller anden måde har været optaget af. Det har jeg i hvert fald selv. Det handler om corona. Det handler om håndtering af covid-indsatsen og hvordan man gjorde det. Og for at diskutere det med jer, og I har jo mulighed for at stille spørgsmål på sms, som mange af jer ved, så kan I bare stille spørgsmål, så kommer de her ind i salen. Og for at og ligesom komme nærmere på, hvad det var, der skete, hvad vi kan lære af det, så har jeg simpelthen jo det stærkeste panel, man kan tænke sig til alle mulige aspekter af den samlede corona-indsatsen. Nemlig de mennesker, der har lavet en temmelig stor rapport, bog, udredning om hele forløbet. Men ambitionen for debatten er i virkeligheden både at diskutere, hvad der skete, men sandelig også at diskutere, hvad vi kan lære af det, og hvad der fremadrettet skal ske, når vi skal håndtere så store udfordringer, som det er at håndtere en coronaindsats. Jeg er selv meget optaget af det, så jeg glæder mig til diskussionen. Se, i panelet har jeg Jørgen Grønnegård Christensen, professor emeritus i statskundskab, og I, der sidder herinde, kan jo godt give Jørgen en hånd. Tak for det. Så har jeg Helle Bødker Madsen, professor i jura, som kan give os lidt omkring de juridiske aspekter. Og de juridiske aspekter af den her sag er jo langt fra slut. Der er også nogle fremadrettede ting, vi kommer til at snakke om. Også en hånd til Helle. Peter Bjerre Mortensen, der er professor i statskundskab. Også en hånd til Peter. Og selvom vi selvfølgelig har den ramme af den mere statskundskabsramme, så er der jo også sundhedsmæssige aspekter af den her corona, må man jo mildest talt sige. Derfor er jeg rigtig glad for, at vi har Lars Jørgen Østergaard, der er professor i klinisk medicin, har også en hånd til Lars. Men Jørgen, jeg kan godt tænke mig at starte med dig, fordi du har jo udredningen liggende på bordet, en stor diger sag. Du kan lige holde den op, ja. Lad os lige, inden vi går videre, sige, Hvad står der i den? Hvad er det, der sådan er hovedpunkterne i den? Og så kaster vi os ud i de fremtidige ting. Ja, værsgo. Hovedpunkterne er baseret på den opgave, der blev formuleret af Folketingets udvalg for forretningsorden for præcis et år siden. Og de bad et enstemmigt Folketing bad om at få kortlagt begivenhedsforløbet i forbindelse med håndteringen af covid-19. Også få vurderet, hvad der var gået godt og hvad der var gået mere kritisk for sig. Og det overordnede formål med det, jamen det var at drage nogle læringspunkter, så man i fremtidige krisesituationer, specielt på sundhedsområdet, kunne stå lidt bedre rustet. Det var også sådan, at i forlængelse af de læringspunkter, som vi skulle uddrage, jamen der skulle vi også komme med nogle forslag til, hvordan man så kunne indrette sig med henblik på fremtiden. Det var sådan, at vores opdrag, det gik udelukkende på, at vi skulle kortlægge håndteringsforløbet i den allerførste fase, det vil sige fra nytår 2019 til 2020 og frem til slutningen af april 2020. Så er det sådan, som alle ved, at der er løbet rigtig meget vand i åen sidenhen, og der kom nye aspekter frem, som understreger nogle af de problemstillinger, vi beskæftiger os med her, og som i allerhøjeste grad også bidrager til den læring, man kan beskæftige sig med. Det er det, jeg vil sige til indledning. Så ja, går vi ned i forskellige indholdsmæssige sider af det nu. Super. Jamen, mange tak for det. Og Jørgen, hvis du allerede nu kan løfte sløret for, da du så lavede udredningen, havde du så en ting, hvor du tænkte, det var lækkert pokkers, det havde jeg ikke set komme? Ja. Vil jeg sige, altså selv nu, hvor vi er bagkloge, og vi kommer ind på det om et lille øjeblik, men det var to ting. Det var den ekstreme centralisering, ja, vi meget hurtigt kunne iagttage i regeringsapparatet og i centraladministrationen, og så var det også den meget høje grad af omstillingsberedthed, ja, i regeringsapparatet og centraladministrationen, og begge dele har deres positive og negative sider, som jeg er sikker på, at vi kommer tilbage til. Det kommer tilbage til. Men det var det, der overraskede. Altså, da vi så nogle af de første dokumenter, hvor vi så det demonstreret, der blinkede vi altså lidt med øjnene. Ja, det kan jeg godt forstå. Det tror jeg, der var mange, der gjorde, ja, og det var jo et spændende forløb. Og det interessante her er jo også, at de faktisk hænger sammen. Men det kommer vi garanteret tilbage til. Peter, nu giver jeg ordet til dig for netop at tage fat på nogle af de her aspekter, også de fremadrettede dele af det. Værsgo, Peter. Ja, tak. Jamen, altså, jeg kan starte med at måske opsummere vores vurdering i overskrifter. Altså, der må man jo sige, at det er grundlæggende en positiv vurdering af forløbet, vi kommer frem til. Man kan sige, at der er helt klart
beslutningerne, var de rigtige, var de forkerte, det er også, som Jørgen siger, ikke det, vi blev bedt om at tage stilling til, og det tror jeg vil blive diskuteret lang tid fremover, men det, at man handlede på krisen, at man forholdt sig til den, og at regeringen satte sig for bordenden, at Folketinget bakkede op, og at vi havde et embedsværk, som stillede sig om og gearede op på utrolig tid, altså i en hastighed, vi ikke har set på noget tidspunkt tidligere. Altså det vurderer vi grundlæggende som, som meget positivt, og vi siger jo også, at det er jo ikke givet, det er på den måde. Vi kan se til andre lande, at man havde den handlekraft at kunne mobilisere på den tid, man gjorde. Det, så sådan, det er helt over linje, og vi er meget positive, så er der nogle nuancer og nogle forskellige ting, vi selvfølgelig er lidt mere kritiske overfor. Men ja, og det vender vi tilbage til, men du måske godt lige allerede nu sige bare en enkelt af de ting, hvor man tænker, der er en nuance her, som man efterfølgende kan lære af, at vi skal prøve at undgå fremadrettet. Jamen altså, der er jo noget omkring samspillet med de centrale myndigheder. Ikke mindst er det jo det centrale samspil mellem Sundhedsstyrelsen og Statsministeriet, og det er jo fra starten af konfliktfyldt på forskellige vis. Og så er der nogle ting omkring hastværk, og det kommer Helle måske også ind på, når vi kommer til epidemiloven 12. marts og den måde, man gik frem på der. Men altså grundlæggende set er det en positiv fortælling, og det er sådan set også vigtigt i et læringsperspektiv, fordi man kunne godt tage en masse tiltag for at rette op på ting, som i virkeligheden fungerede. Så på den måde er det ikke, fordi der ikke er noget at hente, selvom det er et positivt. Nej, men det er præcis det, der er rammen for. Nu kan vi stå her og snakke om det på en måde, hvor vi kigger fremadrettet. Det kan vi jo kun fordi, at man har været ret forsigtig i udgangspunktet. Så det er det afsæt, vi har. Så skal vi til det retslige del af det. Hvor er det, vi er på vej hen med det retslige? Værsgo, Helle. Tak skal du have. Set med retlige briller, så det, der først og fremmest springer i øjnene, det er jo, at Folketinget den 12. marts sidste år på 14 timer vedtog en meget indgribende lov. Der var tale om en ændring af epidemiloven, som indtil da havde levet et meget tilbagetrukket liv. Lovforslaget blev fremsat kl. 10 den 12. og loven blev vedtaget kort før midnat samme dato. Så det gik hurtigt, og det var en indgribende lov, og det var det, fordi den giver mulighed for at gøre indgreb i borgernes helt grundlæggende rettigheder, bevægelsesfriheden, forsamlingsfriheden, erhvervsfriheden, ejendomsretten, privatlivet i form af tvangsvaccination, tvangsbehandling, tvangsundersøgelse. Og magten til at rulle de her indgreb ud blev givet til sundhedsministeren uden krav om særlig meget indblanding fra sundhedsmyndighederne. Og for lige nu er det jo landskamp i aften, sundhedsministeren fik en meget bred bane at spille på. Ja. Og det strider faktisk mod et helt grundlæggende princip om, at jo mere indgribende foranstaltninger man kan gøre over for borgeren, jo mere præcis og klar skal loven være. Ja. Og det var den ikke. Nej. Det er den første retlige betænkelighed, kan man sige. Og dertil kommer så, at loven var totalt blottet for retssikkerhedsgarantier, som skal sikre, at indgrebene, der bliver foretaget, ikke går videre, end det er nødvendigt. Mm. Og så er der selvfølgelig selve lovgivningsprocessen, som er problematisk. Ja. Det giver sig selv med tre behandlinger og udvalgsbehandling omkring 12 timer, så er de demokratiske processer, som vi normalt kender, sat ud af spil. Høring af myndigheder, offentlig høring. Og Folketingets medlemmer havde jo ikke nogen reel mulighed for at sætte sig ind i, hvad det var, man tog stilling til. Nej, det tror jeg, man kan sige. Hvis man snakkede med folketingsmedlemmer i den periode, så havde det en følelse af, at der gik meget, meget den manglede parlamentarisk legitimitet, som vi også gør rede for. Ja. Ja. Og hvad er så vejen ud af det, bare for at vi lige får det på? Jamen, vi har jo fået en ny epidemilov, og I'm not amused totalt. Der er rettet op på nogle af de ting, som jeg her har gjort rede for, men der er stadigvæk uklarheder. Hvad går en tvangsbehandling ud på? Hvor langt kan den gå? Er det medicinsk behandling? Er det operative indgreb? Og så videre. Og jeg synes også, der mangler nogle centrale retssikkerhedsgarantier, for eksempel klageadgang, når man får erstatning, hjælpepakker. Der er man jo sådan set prisgivet Erhvervsstyrelsen uden at have nogen klagemulighed. Ja. Og der er flere ting, jeg kunne nævne. Der er flere ting, man kan nævne. Og så er der jo også en ting, som jeg synes, vi kan lige adressere, at vi kan vende tilbage til det også, men jo som også falder uden for udredningen, men jo så har det aspekt, at man siger, man går ind og i virkeligheden, nu siger det meget primitivt, fordobler straffen, hvis der er tale om noget, der er relateret til corona. Ja. Det er jo også retssikkerhedsmæssigt en rigtig ting. Det var også en uklar lov, og det gav sig jo udslag i
en landsretsdom her for ganske nylig. Lige præcis, ja. Som jo er helt frisk. En landretsdom, som jo i virkeligheden underkender byretten. Mm-hmm. Hvis jeg husker rigtigt, så var det, gik vi jo fra 2 års fængsel til 60 dages fængsel, som 60, vi så faktisk... Ja. Mm-hmm. Så den, der var tale om, for nu at holde for lytterne, så var det den kvinde, som deltog i en Men in Black-demonstration, hvor hun blandt andet råbte, nu skal vi smadre byen på en, citeret efter hukommelsen, nu skal vi smadre byen på en fredelig måde. Eller ikke voldelig. Ikke voldelig. Tak Helle, tak. Og hun fik jo først en meget hård straf, vil man sige, fordi man dobbelt op. Mm. Nu får hun så efter landsretten. Og spørgsmålet er, om den kommer til højesteret. Hvad tror du? Det tror jeg ikke, men jeg ved det ikke. Nej, nu tror jeg, at man er på mere et andet sted i forhold til det. Ja, godt. Jamen altså, alt det her, det synes jeg jo er voldsomt interessant og spændende. I må endelig jo udfordre mig med spørgsmål derudefra, hvis der er noget omkring både det samfundsmæssige, vi kommer til ind på mange aspekterne, men sandelig også omkring det retslige. I hvilket omfang skal vi på en eller anden måde vende tilbage til normaltilstanden, for det er jo der, vi er nu, at vi skal se frem til normaltilstanden. Godt. Og så er det dig, Lars. Er du klar til at vende tilbage til normaltilstanden? Du var i hvert fald i perioder, kan jeg huske, der var din afdeling var jo i virkeligheden beskrevet som en arbejdsplads, hvor der virkelig blev trukket hårde veksler på de ansatte, og hvor I virkelig arbejdede benhårdt med det her. Hvordan ser du på det, også i forhold til det fremadrettede perspektiv? Værsgo. I forhold til det fremadrettede, jamen der tænker jeg, at nogle af de ting, vi kan lære, det er jo at have en eller anden relativt detaljeret form for planlægning, altså et beredskab, der kan tage højde for, hvad der måtte komme. Ja. Nu var det jo sådan, at vi kunne jo ikke vide, at der ville komme noget, der hed covid-19-sygdom. Mm. Vi havde jo heller ikke nogen planer for covid-19 af den klare grund, at der var ikke nogensinde beskrevet covid-19 før. Så vi havde nogle planer for influenza, vi havde nogle planer for bioterrorisme, kopper for eksempel osv., så nogle sygdomme, som er kendte. Men vi havde jo faktisk ikke nogen beredskabsplaner for sygdomme, vi ikke kendte. Og det viste sig jo, at den her SARS-CoV-2-virus adskilte sig væsentligt fra SARS-CoV-1. Og SARS-CoV-1, den lod sig inddæmme, fordi den simpelthen ikke smittede, før man ligesom havde symptomer. Så var det nemt at finde ud af, hvem det var, der var smittesom, og så kunne man sætte dem i karantæne. Ja, så holdt den ikke. Ja. Men her, der kunne man smitte, før man blev syg, eller uden at man nogensinde blev syg, altså fik symptomer, kunne man alligevel smitte. Så det var jo nogle helt andre ting, der kom op der. Så jeg tænker fremadrettet, så har vi simpelthen behov for en planlægning, en beredskabsplan, der tager højde for, hvad man ville kunne risikere at komme ud for i fremtiden. Det vil sige, at vi skal have noget, der er mere generisk. Og det er ikke fordi, der så er mange forskellige muligheder, fordi der er nogle forskellige muligheder for smitsomhed, altså hvordan noget smitter. Og det kan man faktisk godt tage højde for i en generisk beredskabsplan. Og det tænker jeg er vigtigt fremadrettet, at vi får etableret det. Så tænker jeg også, at det, der har reddet os her, hvis jeg lige må tage den med nu, det er teknologien. Ja. Og det her med, at vi kan lave en mRNA-vaccine, vi har jo aldrig nogensinde anvendt den teknologi før, men det handler jo egentlig om at sprøjte noget ind i kroppen, som så er i stand til at lave et specielt protein. Og hvor den her teknologi den fører hen af, det ved vi ikke, men det, at vi havde adgang til den her teknologi, det er jo det, der har gjort, at vi ikke i øjeblikket stadigvæk har den store nedlukning. Ja. Og sidst men ikke mindst, så synes jeg, det er ekstremt vigtigt, og det der i virkeligheden har været med til, indtil vi fik vaccinen og holde det her på et ret fornuftigt stadie i Danmark, det har jo været befolkningens opbakning. Og hvordan kan det være, at befolkningens opbakning så har været så stor? Og det skal jeg ikke gøre mig klog på, men jeg kan i hvert fald se, at det der skete, det var, at der var en relativt stor konkurrence mellem udmeldingerne fra det sundhedsfaglige, fra det politiske, og fra medierne. Altså, der i starten, synes jeg, i hvert fald, nu har jeg ikke så meget med det politiske, sådan, altså politisk-politiske, mere med det, hvad skal man sige, det styrelsesmæssige, men i hvert fald, vil jeg sige, medierne og fagkundskaben havde et meget tæt parløb i starten, og vi var også som, hvad skal man sige, sundhedsmedarbejdere rimelig loyale over for de udmeldinger, der også kom politisk. Altså, det var jo selvfølgelig en balancegang, fordi vi vidste jo heller ikke ret meget. Aha. Men det, at de her tre instanser faktisk var så enige om formidlingen i det, den tror jeg har været med til at give, at danskerne har bakket så meget op om det. Og så selvfølgelig altså, den danske tillid til det at være i Danmark, altså den enkelte borgers, det tror jeg så betyder. Ja, og nu er vi jo på Aarhus Universitet, hvor Gert Tingstrøm er ansat som forsker, og han har påpeget jo det der med, at vi er helt unikke i Danmark i forhold til tillid. Altså, folk sætter jo stadigvæk, lige om lidt sætter de jordbærbakker ud, og så smider man penge i en bøtte, og det spiller faktisk en rolle for,
den måde, vi som samfund agerer, når vi får en så massiv ting som den her. Jeg stod selv af toget her til morgen, hvor folk var fuldstændig disciplineret. Mundbind på, op ad trappen. Man går kun i den ene side af trappen. Det er noget helt nyt i Danmark. Man går kun i den ene side af trappen, fordi man vil sandelig ikke komme til at møde nogen modgående på vejen ned. Så det er jo, det er jo nogle vigtige pointer. Så hvis jeg lige må tage konklusionen på det, så handler det simpelthen om at lave et godt beredskab. Mm. Det handler om at investere i teknologi, og det handler om at sikre, at befolkningens tillid bliver opretholdt. Ja. Det er din version af charme, tillid og lækkert hår. Det er de tre ting, man skal huske. Det sagde du. Så kan man på den måde få løftet. Men det er også en vigtig pointe, synes jeg, som vi skal huske, inden vi går videre med de mere kritiske aspekter. Det er jo en kæmpe sejr for videnskaben. Altså, det er jo en kæmpe sejr, når vi er på en vidensinstitution på Aarhus Universitet. Det, at man jo som samfund, som verdenssamfund, kan få skabt nogle vacciner og få dem udbredt så hurtigt. Man forestiller den situation, forestiller den samtale, vi skulle have haft, hvis ikke vaccinerne havde været der, som jeg tænker, at vi vel alle sammen har fået et stik af, i hvert fald os, der står her. Så tak for det, Lars. Tak. Jørgen, så kigger vi fremad. Nu tager vi... Vi kigger fremad, men vi kigger først lidt tilbage, fordi det, jeg gør nu, der er meningen i galskaben. Det, jeg gør nu, det er, at i forlængelse af det, der er sagt her, som er en blanding af positive og kritiske ting, der prøver at løfte den lidt op i generaliseringsniveau. Og udgangspunktet, det er, at vi havde altså et regeringssystem og en administration, også et sundhedsvæsen, som var i stand til at omstille sig utroligt hurtigt og tage fat i de problemer, som man erkender alvoren af i slutningen af februar sidste år. Men når vi så ser på den måde, det blev grebet an på, så er der altså nogle ting, der viser, at det her, der var meget mere på spil, og de har altså fremadrettede konsekvenser. Det første, jeg vil pege på i den sammenhæng, det er, at den der centralisering, vi så omkring statsministeriet og omkring regeringen og den politiske styring, den skal man altså se i sammenhæng med den måde, den nuværende regering er gået til regeringsopgaven på, for der blev allerede før valget i 2019 annonceret et opgør med systemet og med en betoning af, at de beslutninger, der skal træffes i en det danske, jamen det er grundlæggende politiske beslutninger. Og det er det, vi ser slå igennem her, meget mærkbart på godt og ondt, kan man sige, i forbindelse med håndteringen af krisen. Det er også sådan, at den der effektivitet, vi så i den regeringsmæssige og centraladministrative handlekraft der tilbage omkring 1. marts sidste år, den havde en bagside, og de andre har været inde på nogle af dem. Det var etableringen af nogle ret alvorlige flaskehalse, og det var altså også en utrolig sårbarhed over for tidspres i beslutningsprocessen. Og så var det sådan, at ikke bare de der tjekmekanismer, der ligger i for eksempel høringsprocedurer, som også ligger i tid til, at man kan debattere tingene igen i Folketinget, men også de tjekmekanismer, der er bygget ind i det centrale administrative apparat, de var altså i ganske betydeligt omfang suspenderet her. Der kan man så sige, at i den hektiske fase fra slutningen af februar og hen igennem marts måned, der kunne der være rigtig mange gode grunde til, at man sagde, jamen nu må vi handle på en anden måde, end vi normalt gør. Men det kom altså med en pris, at man gjorde det på den måde. Og det spørgsmål, og det tager vi også op i vores rapport, det er jo, om det der tidspres, det var et vedholdende tidspres, eller om det ikke var sådan, at da vi kommer hen i sommeren og efteråret 2020, jamen, der stod man i en helt anden situation. Men der er det karakteristisk, at man kører videre i samme spor. Det, der følger af det også, det er, at vi perioden igen, der har vi altså et folketing, som bliver trængt i baggrunden. Og det er i og for sig bizarrt, fordi vi har en meget svag mindretalsregering, og det skulle efter normal dansk parlamentarisk logik føre til, at den søgte forhandlinger med partierne i Folketinget. Men det så vi ikke, og et rigtig godt eksempel, det er jo forløbet omkring epidemiloven, som Helle var inde på. Det var i den første tidlige fase, 12. marts sidste år, men det var jo også den revision, regeringen lagde op til sidste efterår, og det var så det endelige forløb hen igennem vinteren frem til 1. marts, hvor den nuværende version af epidemiloven bliver vedtaget. Og der var altså nogle rigtig alvorlige problemer der. Det gør så også, at vi har set, og det er noget helt, helt nyt, at vi har set et enigt folketing sætte sig på bagbenene. Og noget af det, der blev besluttet, dels i forbindelse med aftalerne omkring den nye epidemilov, men også i forbindelse med nogle overvejelser omkring parlamentarisk
kontrol med regeringen, at der indførte man nogle helt nye instrumenter. De gamle undersøgelseskommissioner består, men vi har så fået granskningskommissioner, som grundlæggende er det samme, men hvor initiativet er flyttet over i Folketinget. Så har vi fået sådan noget, som vi lavede her, det der bliver kaldt ekspertudredninger. Det er også blevet kodificeret nu i en beretning fra, en beretning fra udvalget for forretningsorden. Og på samme måde har de kanoniseret, kan man sige, advokatundersøgelserne, som altid har været omtvistet. Så det her, det har haft rigtig mange konsekvenser, som ændrer måden at tænke sådan nogle ting på, og som altså også lægger op til mere dybtgående og lidt mere langsigtede overvejelser om, hvordan vi indretter vores system. Ja, og det er jo meget fascinerende beskrivelse her, Jørgen, som jeg hører dig. Altså, der har været advarselslamper, der har været ting, der er gået for stærkt, der har været, som Helle også var inde på, at man har sat dele af vores parlamentariske kontrol ud. Men man kan så sige måske fremadrettet, at vi har både domstol, og vi har også et parlamentarisk system, som på en eller anden måde er ved at forsøge at tvinge en regering, der måske handler for meget på basis, du nævner det også på basis, at man holder fast i det tidspres, ja, man holder fast i nødvendighedens retorik omkring det her, så siger vi, jamen vi har jo nogle domstole, de siger, ho, kom ikke for langt ind, og vi har et parlamentarisk system, som egentlig er. Det er jo, altså uden at vi skal overfortolke, i hvert fald hvis vi skal gøre det, så er det Helle, der skal gøre det, vil jeg sige, men det er jo rigtig interessant, at vi ser landsretten på den måde gå ud og markere sig i forhold til noget, som jo har rigtig stor politisk opmærksomhed og havde rigtig stor høj politisk prioritet på det tidspunkt, hvor det blev vedtaget. Og det ved jeg ikke, om det nu er I andre meget velkommen til også at byde ind, fordi nu skal man passe på med kontrafaktisk historieskrivning, men reagerer landsretten også på, at vi nu er et helt andet sted? Hvis nu ikke vaccinen var blevet opfundet, og vi stadigvæk havde haft det her coronapres på vores samfund, havde man så forestillet sig, landsretten har sagt, måske ikke så tosset, at vi har så restriktiv en proces. Jeg tror mere, landsretten reagerer på en uklar lovgivning. Ja. Landsretten signalerer med sin dom til lovgiverne. Hallo, nu må I lige tage... Og landsrettens pointe er jo så i fast så fald, det kan godt være, at det er rimeligt, at man skal dobbeltstraffe, hvis man hugger sprit til det, eller stjæler mundbind. Men det går altså ikke, hvis det gælder en demokratiske ret til at demonstrere. Er det der? Jamen, der stod jo ikke noget om, at det var gældende i den der situation. Og så siger man, jamen så kan vi ikke lade den række så langt. Nej. Og det er jo sundt. Det er jo sundt. Ja, og i forlængelse af det, Helle siger, så vil jeg få til, at der er vi så inde i noget, der er fremrettet. For det viser jo noget om betydningen af den måde, man forbereder lovgivning på. Går vi tilbage til epidemilovsforløbet, så er én ting, det der skete sidste forår, og det kan man mene alt muligt om, og man kan faktisk også forsvare det, der skete. Ja. Men da man så begynder forberedelsen af den permanente, i den forstand lovgivning er permanent epidemilov, der kunne man sige, der var der altså tid til at gøre det på en anden måde. Og så det næste, man kan føje til, det er de der kedsommelige høringer, som foretages af myndigheder, alle mulige sagkyndige og eksterne interessenter af alle mulige arter, der ved vi faktisk, at så tørt og kedsommeligt og byråkratisk det indbyder, så er det noget, der har praktiske konsekvenser for lovgivning, og som kan bidrage til at højne kvaliteten. Hvad har man haft sådan nogle lagt tid ind, og det havde man nok der sidste efterår og vinteren, sådan nogle processer ind, så kunne man have haft et bedre resultat. Og hvor er det godt at vide, at en udredning på den tykkelse og størrelse, den faktisk gør et indtryk på beslutningstagerne. Det kan vi godt nogle gange i medierne glemme, at beslutningstagerne er så meget optaget af, hvad så nogen som jer siger. I større eller mindre grad er lidt afhængig af, hvornår vi er inde. Peter, du markerer. Jeg synes, at den diskussion her, den kredser om det, som jeg egentlig ser som den vigtigste kamp lige nu omkring læringen, for mig at se, bliver den mest spændende at følge, det er, at vi har et meget klart budskab om, at man holder fast i det, vi kalder en pluralistisk rådgivning. Altså rådgivning, kvalificeringen af beslutningsprocesserne, at man insisterer på, at når man har en krise, så er der kæmpe usikkerhed, og det vil sige, at der er ingen, der kan gennemskue den. Altså Sundhedsstyrelsen kunne ikke gennemskue den. Statens Serum Institut, selv ikke Lars Østergaard kunne gennemskue. Men det kalder på, at selvfølgelig skal man have beslutningskraft, men man skal altså meget, meget hurtigt tilbage til en pluralistisk. Og der kan man sige, at den anden position, det er at sige, jamen de tog bare fejl, så nu opretter vi et nyt organ, eller nu deponerer vi alle vores æg i kurven hos Statens Serum Institut, fordi dem har vi mere tillid til. Og det er sådan meget, meget fundamentalt, synes jeg, at man insisterer på at sige, nej, læren er, at der er ingen, der kan gennemskue det, og derfor så skal vi have så meget pluralisme og så mange forskellige inputs fra eksperter og høringer, og så vi overhovedet muligt. Altså, den der ene 12. marts, den må ikke, altså det er kun helt akut
krisesituation, man kan. Så vi kan sige aldrig mere 12. marts, ligesom vi har aldrig mere 11. april. Ja, det er det bestemt. Ja. Men det, jeg er glad for, at du nævner det der, Peter, fordi det er noget, jeg synes i hvert fald, har været meget spændende at følge, og det er altså bare fra lægemands betragtning og følge diskussionen fra en avisredaktion. Men det der med arbejdsfordelingen mellem Sundhedsstyrelsen og Statens Serum Institut, for jeg har i mit hoved en idé om, at Sundhedsstyrelsen skal være dem, der rådgiver os om bredere sundhedsspørgsmål. Hvordan skal man graduere? Det kan være en indsats mod HIV og AIDS i sin tid. Det kan være alle mulige forebyggende ting. Og så har vi Serum Instituttet, som skal være skarpe på den, kan man sige, mere vacciner og medicin osv. Jeg har haft en oplevelse, og nu vil jeg gerne have, hvis I melder ind på det, at de har byttet kasketter lidt undervejs, og vil også have hævet i den samme kasket i perioder osv. Nogle af jer, der har lyst til at sige noget om det? Ja, det kan jeg godt. Det er sådan set også det billede, jeg selv har. Jeg har også været forvirret over deres kasketforvirring indimellem, hvor man kan sige, at Statens Serum Institut og nogle af de personer der blev i hvert fald trukket meget ind som, hvad skal man sige, sundhedsmæssige rådgiver for nogle beslutningsprocesser. Og hvor man kan sige, at man næsten savnede en stemme fra Sundhedsstyrelsen samtidig. Ja. Og spørgsmålet er jo så, om det var fordi Sundhedsstyrelsen ikke sagde noget, eller fordi at det var sådan, det blev spurgt, eller blev holdt udenfor, eller hvad. Ja. Altså det er jo noget af det, vi også har kigget på her i rapporten, og det kan Jørgen måske komme nærmere ind på. Men det synes jeg, der er et tydeligt billede. Og der kan man også sige, at Statens Serum Institut har jo også haft flere forskellige roller, fordi de er jo både et vidensgenererende institut, altså et forskningsinstitut, men de er også rådgivende. De er til tider også noget, der har været noget, der kunne sammenlignes med en privat virksomhed, og forsøgt på at tjene penge på vacciner og lave diagnostik og sådan noget. Det er måske ikke så meget sådan mere, men de har jo haft mange roller, og derfor kan det måske også være vanskeligt lige, hvilket ben man skal stå. Men nu får den populære fremstilling er jo, at tidligt i forløbet, så blev statsministeriets departementschef og vores statsminister Mette Frederiksen enige med sig selv om, at Søren Brostrøms råd tillagde man mindre vægt, inden man lagde vægt fra Statens Serum Institut. Det er vel også det, der er sket. Mm. Og hvad skal vi gøre ved det fremadrettet, hvis vi skal have de institutioner til at komme tilbage i balance? Jørgen? Jeg tror, at Peter skal lige ind omkring noget af det der, men jeg vil lige til det, Lars siger, plus det, du spørger om, så sige to ting. Det ene er, at hvis vi går tilbage der til rollefordelingen mellem Serum Instituttet og Sundhedsstyrelsen, så er det formelt sådan i sundhedsberedskabet, at Sundhedsstyrelsen var placeret som den koordinerende myndighed på det område, og så de andre, hvad enten det nu var et institut, eller hvad vi nu kalder det, Serum Instituttet, eller de andre styrelser på Sundhedsministeriets område, så er de underleverandører til Sundhedsstyrelsen. Det bliver sat ud af kraft på et meget tidligt tidspunkt, og så rykker Serum Instituttet, som Lars beskriver det, ind i rollen som en væsentlig faglig rådgiver for centraladministrationen og for regeringen. Det er den ene ting. Og så er det en andet fra... men det er en ny rolle, de får der, ikke? Det er en rolle, som Lars siger, at det er ikke det normale billede, og som det også står i dit spørgsmål, det er ikke det normale billede. Så i forhold til det fremadrettede, så vil jeg sige, at så ser det ud, som om man begge steder trods alt har draget noget positiv læring af det der kritiske forløb, der var sidste år. Fordi hvis vi tager for eksempel diskussionerne om vaccineplanerne, eller for eksempel de diskussioner, der har været omkring modelleringen af pandemiforløbet, der har vi altså set, at der er blevet bygget nogle procedurer op, som er med til at kvalitetssikre, og som også er med til at sikre den der pluralisme, som Peter talte om for et øjeblik. Så der er sket sådan, kan man sige, form, tror jeg, en autonom tilpasning på de to niveauer der, så er der faktisk sket nogle forbedringer. Der sker nogle forbedringer derude, hvor man siger, og de er ikke nødvendigvis initieret opfra. Nej, men det okay. Det er vi tidligere i, så det er spændende perspektiv i hvert fald. Peter? Jamen det er bare, jeg skal nok lade være at komplicere det alt for meget, men nu, når vi har 600 sider, så er det fordi, det er lidt kompliceret. Du sagde det lidt sort ved, at de er imod Sundhedsstyrelsens råd, og derfor tager de Statens Serum Institut. Altså det forløbet, som vi læser, det er jo sådan set, at statsministeriet efterspørger og læser, hvad der kommer, og de bestiller hos Sundhedsstyrelsen. Altså der er bare usikkerhed, og de ender med at være uenige om, hvad vi skal her. Og det er sådan set okay, og så kommer Statens Serum Institut ind. Det vi siger, hvis man skal sige noget kritisk der, altså Sundhedsstyrelsen efter vores vurdering, holder nok for længe fast i, at det her, det er en sag for Sundhedsstyrelsen.
Ankestyrelsen og ligesom den rolle, de formelt set er givet til at styre de her ting, hvor de allerede sidst i januar nok burde have indset, at det her er en sag, der skal håndteres på regeringsniveau, og derfor har statsministeriet en naturlig interesse i det. På den anden side er vi lidt efter statsministeriet siger, kunne I ikke have fået et mere frugtbart samspil med Sundhedsstyrelsen, måske ved at... Og inddragen på en anden måde, det bliver sådan meget, at de sender daglige bestillinger, vi skal have den her tænder lørdag aften, vi skal have en bestilling i morgen. Altså, de kommer aldrig rigtig til at sidde om samme bord og egentlig diskutere, om de kunne finde en eller anden bedre løsning. Så på den måde er der noget at lære, og der er enig med Jørgen i, at indtrykket udefra i perioden efter, at de sådan set har fundet et modus, de kan fungere i. Ja, okay, så det er fremadrettet, der sker faktisk noget. Nu vil jeg bare lige sige, sådan en servicemeddelelse, der sidder derude... Vi vil meget gerne have sms-spørgsmål, men vi har lige den udfordring for øjeblikket, at kontoen er under angreb, apropos virus. så derfor, det er ikke sikkert, at jeg overser nogen. Der er ikke nogen spørgsmål på min skærm, så det kan være derfor, at jeg ikke får svar på jeres spørgsmål. Men jeg kan godt forstå, at man spørger, fordi det er jo virkelig et fantastisk panel at kunne spørge om lige præcis det her. Godt, men vi kan sige, at du har været inde på, at der er nogle retslige problemer. Vi har været inde på, at der var et enormt tidspres, og det tidspres havde man måske også af... Han tendens til at trække lidt længere, end man egentlig kunne begrunde det. Vi har haft et magtkamp imellem nogle styrelser og et SM-institut, som så fremadrettet fører til nogle nye måder at håndtere det her på. Det er sådan set der, hvor vi står. Hvis jeg så skal være djævelens advokat, hvad jeg jo elsker at være, så kunne jeg jo sige, okay, men der var jo det med, og nu bliver det måske igen den meget folkelige version af det, men der var jo det der med, at på et tidspunkt læste landets departementchef i Statsministeriet en artikel i et videnskabeligt tidsskrift. Og den artikel gav hende et andet billede, end det hun fik fra Sundhedsstyrelsen på det tidspunkt. Og den, kan man sige, følelse af, at man ikke rigtig kunne regne med det, man fik, har vel påvirket. Hvad skulle de ellers have gjort? Hvad skulle Mette Frederiksen og departementchefen egentlig have gjort, hvis de ikke sagde, at vi er nødt til at handle, fordi de råd, vi får fra vores styrelser, er groft sagt ikke så anvendelige her? Jørgen? Ja, det er jo ikke bare en folkelig vinkel på det, fordi det er en faktuel beskrivelse af den måde, det foregik på. Og for lige, og så skal vi ikke dvæle meget ved det, men det jo viser, er, at der så var en svaghed, kan vi sige, i det etablerede beslutningssystem, fordi Sundhedsstyrelsen var i gang med en systematisk overvågning, men der var ikke rigtigt i Sundhedsministeriet noget kritisk tjek på det arbejde, som foregik i Sundhedsstyrelsens regi. Derfor var der nogen, der skulle skubbe til et helt andet sted fra, og det var så departementchefen i Statsministeriet, som altså havde den der enorme energi, som hun også sad og surfede på internettet og fandt sådan nogle ting om aftenen den 21. januar. Og det er jo en svaghed i systemet, fordi det er jo helt tilfældigt, at Statsministeriet i toppen er bemandet på den måde, så der kommer det der kritiske tjek ind. Det er en væsentlig ting omkring det. Og der er spørgsmålet så, der er vi tilbage ved pluralismen, det er jo så, at det gør, at så er det væsentligt, at vi har i bred forstand et pluralistisk rådgivnings- og beslutningsmiljø, så andre i givet fald kunne løfte den opgave, som Barbara Bertelsen så tog på sig. Peter? Bare lige kort supplere, fordi det, i forlængelse af det, Jørgen siger også, det vi talte om før, så kan man bare sige, at vi konstaterer lidt, det er lidt ærgerligt, at vi ikke får mere ud af. Altså, fordi egentlig så tror jeg, at den bliver fanget op tidligere, end det gør i andre lande. Ja. Og stadigvæk ender vi jo med det, der ligner en feberredning derhen 10. og 11. marts. Altså, det foregår meget hektisk. På meget kort tid. Og der kan man sige, der får man ikke helt nok af det tilbage til det der samspil mellem Statsministeriet og Sundhedsmyndighederne, at man ikke får det ligesom mere konstruktivt i spil, når man nu fanger den så tidligt, som man gør. For der er jo det faktum, en form for pause fra den 21. januar og hen til slutningen af februar, hvor Barbara Bertelsen så har udsendt den der UKAS til de andre departementer, så sker der faktisk ikke så meget. Der sker ikke så meget, nej. Og ordet feberredning, det er jo meget billedligt sprog i den her sammenhæng. Det er rigtigt. Lars? Ja, jamen jeg tænkte, altså det her illustrerer jo også problemet i, at man faktisk ikke har viden. Ja. Altså sundhedsmyndighederne, de havde ikke viden om det her, fordi det var en helt ny virus, helt ny sygdom. Ja. Og det gør jo selvfølgelig, at der er et vakuum. Og derfor er det også vanskeligt at rådgive på anden end den basis, man allerede har, som jeg tidligere nævnte, altså SARS-CoV-1 for eksempel, eller influenza osv.
Og det synes jeg egentlig også er noget andet, vi skal tænke på fremadrettet. Altså, hvis vi da bare under den her pandemi havde indsamlet noget mere viden systematisk, altså for eksempel, hvad sker der, når man laver specifikke nedlukninger eller specifikke oplukninger? Altså, hvad sker der, når man sætter så og så mange ind på et stadion, eller så og så mange ind på stadion? Altså, vi kunne være blevet så meget klogere undervejs, og vi har simpelthen gjort det alt for lidt systematisk. Ja. Og det kunne jeg godt tænke mig, vi kunne have brugt til forberedelse af den næste pandemi, om en sådan måtte komme på. Men, og der skal du jo lige udfordres på den, Lars, ikke? Så nu er du jo en lægen i panelet. Jamen, men det kræver vel også, at lægerne selv gør sig spilbare. At man selv gør sig og siger, ringer ind til Søren Brostrøm, større er landet jo ikke, hvis det er det, man synes, og siger, hallo Søren, er du med på, at i internationale tidsskrifter, er det her altså noget, der bliver taget med stor alvor? Ja. Og det synes jeg også, at de fleste af os har gjort på den ene eller anden måde, og jeg kan også sige, at det er heller ikke skortet på Søren Brostrøm, så mange velvillige til at etablere sådan nogle ting, og bakke op om nogle af de store projekter, vi for eksempel. Du siger, der er ikke skortet på hans manglende velvillige? Nej, altså jeg mener, altså han har sådan set bakket op. Okay, jeg kan godt lide nogle eksempler, for eksempel så, altså det her med, hvor mange kan man komme ind på et stadion, og hvor tæt skal man, nu er der fodboldkamp i aften, ikke? Ja, altså, det er dejligt. Hvor tæt kan man sidde på hinanden? Ja. Der havde vi jo sammen med Divisionsforeningen og Dansk Live sat et ret stort projekt op, som vi kunne blive rigtig meget klogere af undervejs, som måske kunne have gjort, vi kunne have åbnet mere intelligent på et tidligere tidspunkt og sådan nogle ting. Og det kom jo faktisk ganske langt, også med opbakning fra Sundhedsstyrelsen osv. Men der har vi jo også været i et system, hvor at, det har været meget styret fra hvad skal man sige, politisk hold, hvad man ville sætte i gang. Fordi at det i sidste ende jo krævede en tilladelse af politisk karakter. Og der kan man jo godt få det indtryk, når man ser forløbet over langt, at man går fra, at man reagerer for sent og for lidt, og så kan man diskutere, om man reagerer for meget. Efter, jeg gætter på, om et år eller to vil vi kunne diskutere, om det var rigtigt for eksempel at lukke hele undervisningssektoren. Om det var reelt noget, der skulle lave. Og på minkområdet kender vi også diskussionen. Men der kunne man jo godt, nu står vi jo på et universitet, der, i det der kan man jo godt anvende nogle videnskabelige principper og videnskabelige teknikker for at blive klogere. Ja. Altså man kunne jo for eksempel have trukket lod i kommunerne om at lukke skolerne eller ej. Og så kunne man jo se, om der var nogle kommuner, der klarede sig bedre end andre der, hvor man havde lukket det. Eller man kunne, i nogle kommuner kunne man have nøjes med at lukke 3. og 4. klasse og 5. og 7. klasse osv. osv. Altså alle de her kombinatorikker, selvfølgelig kan man ikke styre ubegrænsede kombinatorikker, men man kunne godt have anvendt noget mere videnskabelig systematik i at blive klogere på det forløb, vi allerede har været igennem. Og det håber jeg, at man i hvert fald tager højde for det sidste stykke af vejen. Ja. Og det er vel i det hele taget noget, der også vækker undren, hvor sent det egentlig blev gjort lokalt. Ja. Altså, det undrede mig, hvor man tog de meget tunge nationale redskaber ind. Ja. Og det har vist sig jo, at vi har så siden haft meget succes med. Igen, nu er vi jo i bagklodskabens lys. Sådan må det nu engang være. Vi er jo det, som jeg ved, at Mette Frederiksen, det ved jeg fra kilder tæt på forløbet, Mette Frederiksen og Barbara Bertelsen jo ringer om mandagstrænere. Men I er jo dog mandagstrænere med høj kvalifikationsniveau. Men pointen er, at man kan sige, at vi var længe om at behandle den her, som den egentlig skal behandles, nemlig lokalt. Fordi det har været en succes. På det seneste, ikke? Ja, men det følger egentlig også af rapporten, at i Norge, som har klaret sig ret godt, der er det jo lokale myndigheder, der har kompetencen til at lukke ned. Ja, ja. Så det kunne man allerede have læst i januar. Ja. Altså hold igen med de nationale midler og være skarpere på de lokale, regionale nedlukninger i virkeligheden. Ja. Og nu har vi ikke så forfærdelig meget tid tilbage, så vi skal bare lige runde på det parlamentariske niveau. Nu tager vi lige først parlamentarisk, så retsligt og så sundhedsmæssigt. På det parlamentariske niveau, vil du så sige, Jørgen, hvad er det vigtigste, vi tager med os herfra? Jamen, det vigtigste, vi tager med os, det er, at de procedurer, vi kender i henhold til grundloven og i henhold til Folketingets forretningsorden, som ikke er mere faste, end at man kan gøre undtagelser fra den, de er faktisk rigtig væsentligt for sikringen af lovkvaliteten. Så vi kan tage med os, at der skal rigtig meget til, før vi går ind og suspenderer dem. Det er også erfaringen, at det har man ikke gjort. Men vi så jo her, at man gjorde det sidste forår, og så da vi kommer frem til efteråret omkring minkaffæren, der ser vi jo to ting. Altså det ene er, at der i en lang periode, der bliver der politisk improviseret omkring det der. Og da man så på et tidspunkt kommer til den opfattelse, at det er rigtig alvorligt, så
hastehandler man igen, uden at tænke igennem, hvad det kan koste på beslutningskvaliteten. Og det er jo så noget, der bliver udredt nu i, i et andet regi end vores. Ja. Men jeg er med på, det lidt i kanten af dit forskningsfelt, men der er vel også et aspekt af, at meningsmålinger, sociale medier og alt muligt andet giver nogle af de, for eksempel statsministeren, en enorm bølge af følelse af, at det er en succes. Jeg tror ikke, at vi skal se væk fra det politiske aspekt, og det har vi også tilladt os at skrive i vores rapport, at man skal ikke være blind for, at der på rigtig mange aspekter er politiske problemstillinger af en helt anden art, end det vi står og taler om her. Og der kan vi jo se, altså det der ekstreme forsigtighedsprincip, som statsministeren og regeringen meget tidligt melder ud, det har jo så den konsekvens, at man toner nogle andre aspekter ned. Altså for eksempel det der med skolerne, vi havde fat i, og de sociale aspekter, men det er også sådan, at omkring det økonomiske, det toner man ikke ned, men der siger man så, det må så i økonomisk henseende koste, hvad det vil, vi betaler bare. Ja, ja. Og det lykkedes i den der fase, hvor man var, hvor man brugte nødvendighedspolitik og ligesom talte hver form for modsigelse ned. Og vi kan jo føje til, at i de der indstillinger og vurderinger, der kom fra Brostrøm og Sundhedsstyrelsen, der lagde han jo op til, at man tog de andre aspekter ind. Det, der nok var svagheden i det, det var, at man ikke helt erkendte den politiske sammenhæng. Og så var det også, at det blandt andet på grund af tidspres, var formuleret frygteligt generelt, så det var svært at forholde sig til. Men de havde faktisk fat i de problemstillinger tilbage i marts måned sidste år. Ja. Inden vi vender tilbage til retslig, så vil jeg bare sige, at der er hul igennem her igen. Det ser ud til, det virker, og jeg har fået et spørgsmål, som jeg synes, det er måske lige lovligt meget folkemøde til, jeg vil stille det, men det er, at vi må se, hvilken trøje Lars Østergaard har under skjorten. Det synes jeg ikke, vi skal gøre. Det får du lov at slippe for her. Så er der virkelig folkemøde. Jeg gætter på, at det kommer direkte fra Sandvig Erlinge, det her. Helle, vi skal også forbi de retslige aspekter. Du var inde på det, vi har været omkring. Hvis jeg skal sige noget sådan kort om, hvad jeg kunne ønske mig for fremtiden, når man vedtager love, det er, at man særligt, når det drejer sig om indgribende love, har et ordentligt forarbejde. Og det er ikke 2 måneders folketingsbehandling hen under, over julen. Det er simpelthen et udvalg med nogle sagkyndige. Det kender vi fra ældre dage. Og det borger altså bedre for kvaliteten, end de love, vi har set på det seneste. Men det er en meget vigtig pointe, fordi der bliver jeg jo inspireret til at spørge dig til Sigge Winther, fordi han har jo den pointe, at vi har det med at lave hoselovgivning på en lang række områder. Og der kan man sige, det er din pointe her, den kan egentlig virkelig omfatte stor del af vores lovgivning, at vi laver simpelthen for meget lovgivning, som er for ikke hastet som 12. marts, men alligevel for hastet. Ja, så vi også kan bruge vores sådan et eksempel til at trykprøve, om vi simpelthen er blevet for utålmodige. Og der kan man jo tage mediernes rolle ind og alt muligt andet og sige, at vi simpelthen er utålmodige i vores lovgivning. Peter? Jeg vil bare lige kort mærke til det parlamentariske. Altså, jeg er helt enig i det, der er blevet sagt, og også Jørgens forslag. Og man kan sige, at det med hastværket, der måske har sat sig fast i situationen. Jeg synes bare stadigvæk, det jeg indledte med, må vi så også, at det hører med til at vurdere det parlamentariske. Altså, at nu sagde vi aldrig mere 12. marts, men omvendt var det jo et folketing, der bakkede op. Altså, vi må holde fast i, at det var et positivt og samarbejdende folkestyre, vi så, som næsten aldrig før, altså et enigt folketing. Altså, det var virkelig en parlamentarisk styrke, som man viste der, og som man har set i andre lande, man har svært ved. Og den fortælling går jo også over i historien, kan man sige, at selvom oppositionen har svært at finde sine ben, så bliver den jo i hvert fald rost for ikke at lave polemik og parlamentarisk ballade i et meget... Og der skal kynikere jo så straks føje til, at de politiske omkostninger ved at gå imod regeringen på det tidspunkt, de var ikke til at overse. Men stadigvæk, de klarede opgaven. Men det kan du aldrig bevise, hvad der var motivet for. Den skal I to lige vende over kaffen. Men det hænger jo, som jeg ser det i hvert fald, sammen, fordi vi var inde på før, sociale medier. Når man har en statsminister, som kan gå på vandet, og som har opbakning i hele befolkningen, fordi hun er den sikre hånd i en utryg tid og så videre, så videre. Ja, så er man vel også, så er det vel ikke så nemt at være opposition, hvis det på den måde bliver det hænger sammen. Lars, inden vi forlader hinanden her, skal vi lige vende det sundhedsmæssige. Hvordan sikrer vi, at vi er rustet til for alvor at tage mod kommende pandemier? Jamen først og fremmest, så tror jeg det her med, at man fra politisk side, fra mediernes side, fra akademiens side, altså eksperternes side, taler med én stemme. Ja. Det tror jeg er vigtigt, også for at opretholde tilliden, og befolkningstilliden er absolut det allervigtigste.
Så kommer der noget teknologi, nogle vacciner. Der er også noget med nogle testudvikling, man kan se på. Der er også hele det her område, hvor det handler om at sige, jamen, der kan komme meget forskelligt fremadrettet og være forberedt på forskellige virus og bakterier og resistenser og alt muligt andet, der også kan komme. Der tror jeg, det er vigtigt at have en generisk plan, sådan at man kan tage højde for en hvilken som helst mikroorganisme, der måtte ramme os fremadrettet. Ja. Og så er der jo simpelthen det, at vi har lært, at hvis man står sammen, altså hvis man står i en krise, så kan man faktisk også rykke ekstremt hurtigt og ekstremt godt. Mm. Det tror jeg også er vigtigt, at vi husker at stå sammen og så have den der fællesskabsfølelse, hvis vi måtte komme ud for en udfordring, der er lidt stort end den her. Tak, ja. Lars. Det var en god måde at slutte på, når vi både har en landskamp og et folkemøde, der ruller videre. Jeg vil sige tak til alle fire. Jeg vil sige, jeg vil næsten ønske, at vores parlamentariske system hørte en så nuanceret, klog og gennemarbejdet refleksion over det, der er foregået, og som vi helt sikkert kan blive klogere af. Mange tak. Tak for nu.